Ecco il cervone! Fatto di tema, ma... Please! Come on! So, your solutions... Solutions to global warming. Save the koalas, goddammit! Stop buying iPhones! Det vil altså sige, at når vi nu får de her opgaver, som I skal arbejde med i morgen, jamen så arbejder vi faktisk i GeoGebra. I får alt det her, det er alt materiale. Skal I med i NATO? Ja, det er altså det. Daniel, lad os sige. Og det er så Let's
let's begin. Mommy Shakalina's hand, chefs tror vi nem, men vi giver en fuck for en fyr, tager hans penge. Mommy Shakalina's hand, dominerer seng, dominerer klubben penge. For vi er Danmarks største gidspræsident, og du burde holde din dame i længere. For vi er Danmarks største gids. Så skal det ikke skille os alt, det er jo latterligt, selvom de to skilles. Og de ser, vi trykker lapper, ser vi ikke snakker. Derfor de har øjne på mig, øjne på mig. Alle de har øjne på mig, øjne på mig, øjne på mig. Alle de har øjne på mig. Karo, hvad skete der den aften på skolen der? Det kan jeg jo ikke huske. Det er jo for fortalt. Yo, VIP. Let's kick it. Collaborate and listen. Ice is back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tight. Og jeg ved, at der er nogen, der ikke vil have, jeg gør det, kender godt risikoen. Politiker, hvorfor sprede over troen, når pengene kunne komme rullende hjem, kron for kron. Yo, VIP. Let's kick it. Collaborate and listen. I sit back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly. With me, cause baby I didn't. That should be me holding your hand. That should be me making you laugh. Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Hvis du ikke forstod det. Jeg giver mig et smil, når du møder mig på din vej. Hey, oh, hey, oh. Spending all your time in this wrong situation. And anytime you want it to stop, I know I can treat you better than he can. And any girl like you did. Get any less than you should.
mange har ikke sko og idrætstøj med. Ej, det er simpelthen ikke orden det her. Det er fandme femte gang. Så var det. Okay? I dag skal vi have judo-undervisning. Så Simon, firehead. Du er i gang med mig. Firehead, hvad sagde du? Baby firehead. Hvis der er nogen, der har firehead, så er det fandme Christian. Nej, fandme mand! Jeg gider ikke det her lort mere! Høj! Godt! Det har vi judoundervisning. Så jeg vil gerne lige have en marker til at vise nogle forskellige tricks med. Åh, du tager dig en kamp, Kasper. Du stopper mig sådan. Hør du fireball her? Ja. Hvad siger du? Nå, for tæs, Kasper, din lille... Skyggeboksning. Ja. I'ma smoke this joint and I'ma break you off. I'd be lying if I said you ain't the one. Jeg vil have dig, elsker, at dig bedst dig. Elsker fester, elsker sportpenge og ligegyldig sex. Oh, men jeg savner, at de får dig. Hvad tror du nummerne er? Ådrøv. Jeg kan sang, der kan drive dig til vanvid. Jeg kan sang, der kan drive dig til vanvid. Jeg kan sang, der kan drive dig til vanvid. Jeg kan sang, der kan drive dig til vanvid. Jeg kan sang, der kan... Jos, hvad tror du nummerne er i? Jeg ved det ikke. Gider du ældre, tænker jeg. Når solen den står op, jeg kigger i spejlet. Tænker jeg må være bedre end dem alle sammen. Tilsammen, hvad vi holder. Ja, jeg må være bedre end dem alle sammen. Den blev bedre. Gjorde den ikke? Ja, jeg har lidt ondt i halsen, må jeg ikke godt gå hjem. Ej, vi vil lige skal høre noget sjovt. Ja.
Ej, vi skal høre noget sjovt. Jeg fik engang min søster til at spise søm. Altså, bogstaveligt talt. Slugte hun dem? Ja, hun slugte dem. Ej, men det var så forfærdeligt. Det var så forfærdeligt. Men altså, så gik hun med til det. Jo, fortæl. Det var så forfærdeligt at spise, og så havde jeg jo puttet søm. Ligesom det der, har I ikke set i Pippi? Der var hun for at hende der, ham den anden til at spise søm. Ej, men det var ligesom det. Jeg er stadig under halsen. Jamen, tak. Jeg er ikke under halsen. Er det maven igen, Mads? Nej, det var halsen, den her. Det er halsen, den her. Jeg kan starte. Er det min? Ja, det er min. Ja, Theodor. Hvornår får vi lige de flødeballonskylder? Ej, hold så kæft med de flødeballer, Theodor. Altså, det er hele tiden. Ej, Jan, nu er jeg altid også flabet, mand. Ej, jeg er jo lagt fra den bedste video. Ej, du kan bare smutte hjem, det er sådan her. Ja. Ej, det var da virkelig sindssygt. Det var da virkelig sindssygt. Han var simpelthen så cute. Men han var også bare lidt hyggelig. De er jo ikke sjovt sådan her. De går bare rundt. De må jo se verden på et helt andet sted. Ej, det var crazy. Man kan ikke stole på en pige med en lille røv. Hey pige, hvor har du været hen? Din røv, den er stor, jeg vil have den med hjem. Jeg er inde på klubben hver eneste dag. Pilfinger sag. When I throw it up, start twerking like Miley, twerking like Miley. I can't believe it. White girl got some ass, I wanna see it. Black girl got her ass, it ain't a secret. Just kick it like Tybo, and possibly then you're over. Look back and watch me smack that. Man kan ikke stole på en pige med en lille røv. Hey pige, hvor har du været hen? Din røv, den er stor, jeg vil have den med hjem. Jeg er inde på klubben hver eneste dag. Pilfinger sag. Man kan ikke stole. Say, oops, I got na-na-na problems singing ba-ba-ba. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. The penis singing my song. Yeah, the drums, they swing low, and the trumpets, they go. Trumpets, there you go. Yeah. Oh, oh, oh.
popozão no chão e o popozão no chão. O popozão no chão. Godmorgen alle sammen. Godmorgen.
Jeg har lige taget, lidt cola med til dagen i dag, så kan vi klare os på det. Jeg tænker, vi kører en opfordring, så Andreas, ja. Aviaja, ja. Christian, ja. Sille, ja. Esma, Ilian, ja. Medvind. Nej, dreng. Hvad er det, I har der? Kan I sidde og pakke dem væk? Helt væk. Ej, okay, okay. Lige vi starter, ikke? Vi skal lige høre en historie fra i går. Jeg var i fitness. Det der abonnement, jeg har ikke rigtig på brug til tid. Og det er også sådan, at jeg har fået den her pilates-tur. Jeg har kastet op undervejs. Jeg tænker, at vi kører noget retskrivning i dag, ikke? Nej! I skal også lige snakke om en vigtig ting. Drenge, må jeg lige se jeres overlæg? Det er ikke så godt. Jamen, vi skal lige tale om ting, drenge. Ja. Der er blevet fundet noget på toiletterne. Har du haft en god weekend? Ja, det var fordi her i weekenden, der blev jeg låst ude. Og så, så kom jeg muligvis til at køre en tur i Bilka og endte med at bruge 2.000 kroner. Det var Lars ikke så glad for. Du skal snakke dem om penge. Jamen, han ved godt, at jeg ikke har nogen penge. Ligesom far, der styrer det hele. Au! Ja! Drenge! Tager skolen, så ja, vi lægger planer. Og se os lige nu, se os lige nu. De prøver at følge med, men vi er så svært overgå. Se os lige nu, se os lige nu. De prøver at følge med, men vi er så svært overgå. Vi vil ikke sidde på en stol meget længere.
hun ikke kan huske i går. Men det passer ikke, snakket med hendes mor i mors. Siger vi er dog, siger vi sover længe. Går på mig i byen og bruger for mange dumme penge. Og hey Kasper, du troede ikke vi nåede det. Men nej, der var ikke nogen der gad at lave deres lektier for dig. Det er synd for jer. Lærerne er trætte af os. Vi ved godt hvorfor. Patrick var der halvtid, Mine var der altid. Lærer eller ej, nu skrider vi vores vej. Se os lige nu, se os lige nu. Vi prøver at følge med, men vi så svære at overgå. Se os lige nu, for se os lige nu. I prøver at følge med, men vi så svære at overgå. Hey lærer, vi har lige noget vi gerne vil sige. Alle sammen ved at vi har brugt ChatGPT. Til alle jeres småbørn, der gerne vil have karameller. I ved godt, det er kun Almine, der tæller. Vi spillede drak på klubben, vi er ikke nede med det. Brækkede os på hele toilettet, nu er vi ude med det. Mine, de er nummer et, og det vi er ikke nede med, for I er nummer shit. Og I må leve med det. Se os lige nu, se os lige nu. I prøver at mor og far, de sagde rolig nu. Hun var ude derfra på 0,2. Der var en gang, som der hed Mette. Og Mette, hun var nede med det. Så alle sammen, vi var nede med det. Selv alle vidste, alle de var nede med det. Der var også der... Fuck boy, bitch.
kæmpe, vi er gangster for fun. Skal du give mig en dom, det er Perignon. Lad os få en skål for the champions. Når fanden det går ud, så giv det sidste skud. Jeg står sgu endnu, så sig mig, hvem er du?